Executive Master i Corporate Communication er en lederuddannelse med særlig fokus på kommunikationsledelse og kommunikation. Deltagerne kommer fra både små og store offentlige og private virksomheder. Samtidig kommer de fra hele landet, 50% fra København, Sjælland og 50% fra Jylland, Fyn. Og det kan de gøre, fordi formen er tilrettelagt sådan, at det er muligt at deltage uanset hvor man bor i landet. Som deltager får du for det første et stort personligt udbytte. Du får større gennemslagskraft i din egen kommunikation, du får ny energi, nyt blik på dit felt, og du får et stærkt netværk. Hvad angår det faglige indhold, der får du indblik i den nyeste teori, den nyeste forskning, og for øjeblikket er der særligt tre områder, der brænder på. Du får indblik i, hvordan vi kan arbejde med risiko- og trusselssamfundet, de mange bekymrede borgere og forbrugere. Du får indblik i, hvad vi kalder for online- og adgangssamfundet, som gør, at mange meget let kan gøre en lille sag til et større kritisk issue for en organisation. Og endelig så får du redskaber til at arbejde med forandringsledelse og forandringskommunikation. Uanset hvilken funktion personen har, som deltager på uddannelsen, så kommer vedkommende tilbage og kan bidrage til et kompetenceløft for organisationen. Vedkommende kan bidrage i form af rådgivning om komplekse kommunikationsprocesser, men vedkommende kan også bidrage i skabelsen af den symbolske kapital. Når man skal lede et omdømme, skal man nemlig samtænke den interne og den eksterne kommunikation.